Fra mere til bedre er den første af de her store transformationer i tiden. Og jeg vil også sige, at hvis det er den, man starter med, og hvis det er den eneste, man ser af hele den her lange række, der kommer, og man begynder at øve sig i det, så er man rigtig, rigtig godt klædt på til fremtiden. Fra mere til bedre, det er det, man kalder for et paradigmatisk skifte. Altså et paradigme, det er, når der er mange mennesker, der er blevet enige om, at verden ser ud på en bestemt måde. Det er ikke det samme som at sige, at verden ser ud på den måde. Det er vi bare ligesom alle sammen blevet enige om, at den gør. Der var engang for mange år siden, der var alle enige om, at jorden var centrum i universet, og så var det alle de andre planeter, der drejede rundt udenom. Og så fandt man ud af, at der var nogle kloge mennesker, der kom og sagde, at det virker ligesom om, at hvis vi kigger på virkeligheden, altså ligesom den evidens, der er derude, så er det altså nok solen, der er centrum i universet, og så er det alle de andre planeter, der drejer rundt. Og så gik de hen til dem, der havde magten, og så sagde de, nu skal I høre, og så bliver alle de her mennesker, de bliver slået ihjel. Og det er fordi, at de mennesker, der har magten i enhver given situation, de har altid en interesse i at forsvare status quo, altså den måde, som tingene er på, i stedet for at lytte til det, der er. Og det store skifte, I står overfor i fremtiden her, det er altså, at vi er på vej fra mere til bedre. Og fra mere til bedre betyder, at man kan ikke længere have centrum i universet, at det er mere tid, vækst, penge, produktivitet, hele den her snak om at holde hjulene i gang. Fordi det er faktisk sådan, at bedre er centrum i universet. Og bedre handler stort set kun om én ting. Det handler om at have positiv påvirkning på andre menneskers liv. Og det nye det er, at vi kan begynde at måle på, hvordan det er, vi har positiv påvirkning på andre menneskers liv. Vi kan faktisk citere faderen til bruttonationalproduktet, der i sin tid for mange, mange år siden opfandt det her bruttonationalprodukt. Og der sagde han faktisk direkte, lad nu være med at bruge det som et mål for, hvordan det går i et samfund. Det siger noget om, hvordan det går med økonomien, men det siger ikke noget om der er velfærd, om folk de trives, og er mennesker glade, hvordan tager vi os af de gamle, hvordan tager vi os af de unge, hvordan ser naturen ud. Og det er det, vi får i stedet for. Vi får i fremtiden nogle andre mål. Noget, der måske hedder bruttonational lykke eller social progress indicators. Men i bund og grund så handler det om, at når du skaber din virksomhed, så skal du sætte din sol i universet. Det skal være bedre. Det skal være, at du har en positiv påvirkning på andre menneskers liv. For når du har det, så får du også passion, og du får glæden. Og det, der så vil ske, det er, at alt det andet, det der hedder vækst og tid og penge osv., det kommer som en positiv sidegevinst til, at du gør tingene bedre.